Okay, så i dag vil jeg gerne fortælle om øvelsen Brilliant Blue, hvor vi arbejdede med farvestoffer og spektrofotometri, hvor at formålet med det her forsøg, det var både at bestemme, hvor meget af farvestoffet Brilliant Blue, der findes i en blå energidrik, hvilket er PowerRed, og om mængden ligger under det her tilladte grænseværdi, hvilket er ADI. Og det gjorde vi brug af spektrofotometri og ved at lave en standardkurve. Men først bliver vi nødt til at forstå, hvorfor organiske stoffer er farvet. Og med det tager vi udgangspunkt i Brilliant Blue, hvor det skyldes, at de har en særlig struktur med de her konjugerede dobbeltbindinger, hvilket altså er skiftevis enkelt og dobbeltbindinger i kæden, hvor at jo flere man har, jo større bølgelængde kan man absorbere, hvilket er derfor, at de kan absorbere lys fra det synlige spektrum. Og det sker ved hjælp af noget, der hedder de kromofore grupper, hvilket i Brilliant Blue er de aromatiske ringe, benzenringe, som man kan se, der er 5 af. Og så er det altså også det her konjugerede system, hvilket binder det hele sammen og øger bølgelængden for den absorberede stråling. Men det kan godt være lidt svært at forstå, så derfor har jeg lavet en metafor til det, hvor man skal forestille molekylet som en jernbane uden skinner, hvor at kovalente bindinger så er stationer, og at elektronerne er de tog, der holder på stationerne. Så derfor i et normalt molekyle vil togene altså ikke gå fra station til station, men i stedet for vil de bare være fanget på stedet og køre lidt rundt. Men her med de konjugerede bindinger, så vil de altså være skinnerne på jernbanen, der løber mellem stationerne, så togene kan bevæge sig frit gennem hele systemet. Og det er altså gennem hele den her konjugerede del af molekylet. Hvilket så gør, at når lys rammer molekylet, svarer det til, at man lægger kul på det her tog. Så det er ligesom, hvad kan man kalde det, får et skub og løftes op til på et højere spor. Og det er altså på den måde, at de her pi-elektroner får energi og hopper på en højere exciteret tilstand. Så det er altså sådan, at molekyler som Brilliant Blue absorberer lys. Derudover så befinder der sig også auxokrome grupper i molekylet, hvilket er dem, der indirekte påvirker farven ved at ændre på den elektrontæthed, der er i kromoforerne. Og det skal forstås sådan, at i Brilliant Blue så har vi sulfonat, altså SO3- og aminer, som vi har der. Og de er begge to elektrondonerende, hvilket vil sige, at hvis vi fortsætter på metaforen, at de optager flere tog til jernbanesystemet, og der derfor er større eller flere tog, der kan bruge lys som et skub. Så det er altså grundet molekylets struktur, at det kun er lys med den rigtige energi eller bølgelængde, som bliver absorberet. Okay. Men i forhold til forsøgets udførsel, så brugte vi altså det, der hedder spektrofotometri, hvilket er, at man måler, hvor meget lys en opløsning absorberer ved en bestemt bølgelængde. Og det fungerer med, at vi sender lys gennem en opløsning, og så sensoren måler, hvad der går igennem og hvad der ikke gør. Og på den måde, så er det jo så sådan, at jo mere stof der er, jo mere lys vil der altså også blive absorberet. Og det bringer os frem til Lambert-Beers lov, som siger, at der er en proportional eller direkte proportional sammenhæng mellem absorbansen og koncentrationen, og at vi derfor kan beregne ud fra den givne absorbans fra spektrofotometri koncentrationen af Brilliant Blue i opløsningen. Men forsøget foregik på den måde, at den var opdelt i 2 dele. Den ene del, som tager udgangspunkt i, at vi laver et fuldt absorptionsspektrum af Brilliant Blue for at finde den bølgelængde, hvor at Brilliant Blue absorberer mest, altså den maksimale absorbans. Og den målte vi til at være cirka 1,736. Og så i den anden del af forsøget, så lavede vi, som man kan se, en standardkurve,
ved at måle absorbansen af opløsninger med en kendt koncentration, hvilket jo var mængden af Brilliant Blue i Powerade, og det gjorde vi ved at lave en lang række fortyndinger, fordi at hvis vi kender fortyndingsforholdet, så kender vi jo også koncentrationen af Powerade i opløsningen, og dermed kan vi så ved at plotte deres specifikke absorbanser for den specifikke koncentration, lave den her lineære sammenhæng, igen, Lambert-Beers lov, hvor at vi så dermed får ud fra funktionen, som den giver, så kan vi så se, at hældningskoefficienten svarer til den molære absorptionskoefficient, hvilket vi fik til at være cirka 0,138 liter per mol centimeter. Og så herfra, så kunne vi så kombinere vores maksimale absorbans og den her molære absorptionskoefficient, jeg blev med at glemme det, for at beregne koncentrationen af drikken, fordi vi selvfølgelig også kender den her. Og til sidst, så det vi gjorde for at svare på nummer 2 spørgsmål her, så var det så, at vi tog den koncentration, vi nu var kommet frem til, og sammenlignede med den tilladte daglige indtagelse, EDI, hvilket er 12,5 mg per kilo per dag, hvor at en normal person på 70 kilo, så vil det så svare til, at man må indtage 875 mg om dagen. Og ud fra vores beregninger, så vil det så svare til, at man skulle drikke 1700 liter Powerade om dagen, hvilket er lige lovligt meget. Så derfor beviste vi altså, at hvordan man finder frem til koncentrationen, og at det er under det tilladte grænse.